Jamen altså for det første vil jeg sige, at der er vildt meget mere kultur selvfølgelig at se her i Aarhus. Der er et fantastisk arvsmuseum, og der er Moesgaard. Jeg synes, det er fantastiske kulturting. Samtidig med, at der er absolut fyldt med unge mennesker og unge studerende. Og rigtig mange forskellige slags initiativer, og altså fyldt med liv på mange måder, synes jeg, er det, jeg rigtig godt kan lide ved Aarhus. I forhold til Middelfart for eksempel. Også i forhold til København, at det ikke er en kæmpe stor by for altså, sådan en som mig, men at den er lidt hyggelig og lidt lille, samtidig med, at den emmer af liv.